Første verdenskrig er en af de mest grusomme krige, vi har set i verdenshistorien. I den her film vil jeg gerne fortælle dig lidt om, hvordan det hele startede. Det var en dejlig, varm sommerdag i juni 1914, hvor begivenheden, der satte Første verdenskrig i gang, fandt sted. Østrig-Ungarns kronprins Franz Ferdinand, det er ham du kan se her med det dejlige overskæg og den flotte hat, han var på besøg i Sarajevo sammen med sin kone. Det var en farlig tur, og Franz Ferdinand han var ikke voldsomt populær i det område. Østrig-Ungarn havde gjort Bosnien til en del af riget, og i Serbien drømte man om et stort jugoslavisk krig. Derfor var der en terrorgruppe, der blev kaldt Den Sorte Hånd, der forberedte et angreb, et attentat på kronprinsen. Lige efter det her billede det blev taget, så kastede 3 unge mænd bomber mod kronprinsparrets bil. Det skete der sådan set ikke så meget ved, de kom videre. Men så greb skæbnen ind, og Franz Ferdinands chauffør kørte ind i en sidegade, hvor en af attentatmændene, som hed Gavrilo Princip, havde søgt tilflugt. Princip springer frem og skyder kronprinseparret, og så gik det hele løs. Østrig-Ungarn blev rigtig sure, og de erklærede krig mod Serbien. Serbiens kammerater fra Rusland, de erklærede sig krig mod Østrig-Ungarn. Og Rusland, de var så, eller Tyskland, som var allieret med Østrig-Ungarn, erklærede krig mod Rusland. Så ville Frankrig også være med og erklærede krig mod Rusland. Tyskland angreb Frankrig og rullede hen over Belgien, som England havde lovet at hjælpe, og så var de også med i alliancen mod Østrig-Ungarn og Tyskland. Man kan sige, at det var en katastrofe, der ventede på at ske, og attentatet, det var gnisten, der fik det hele til at springe i luften. Historikere har prøvet på at nævne nogle bagvedliggende årsager til, at krigen egentlig startede. Og der kan man sige, at til at starte med, så var det noget med de alliancer, der var. Og der kan vi se på kortet her, vi har Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien på den ene side. Det er det, man kalder Tripelalliancen. På den anden side har vi Rusland, der er gemt bag skiltet her, Frankrig og Storbritannien. Og de havde jo lovet at hjælpe hinanden, og det gjorde så, at vi havde den her krig, der dækkede det meste. Man kalder de her 3 lande inde midt i centralmagterne, eller Tripelalliancen, og de andre lande kalder man de allierede eller tripelententet. Vi skal se på nogle af grundene, der var til, at det hele det kunne gå så galt, som det faktisk gjorde. Og en af dem, som historikeren nævner, det er netop det, der hedder imperialisme. Og imperialisme, det er, hvor et land undertrykker og udnytter et andet land eller andre lande. Og på det her tidspunkt i starten af 1914, der havde de fleste europæiske lande kolonier rundt omkring i verden og havde store interesser der. Og det var jo noget med at tjene en masse penge, og de var vigtige for de europæiske lande. Og derfor blev Første verdenskrig jo en krig om kontrol med verden. Altså hvor var det, man havde indflydelse og indtægter fra. En anden del, det var det, man kalder militarisme. Nemlig at en stærk stat med et stort militær kan garantere sikkerhed og tryghed i landet. Så det var vigtigt for landene at have et stærkt militær. Der kan du se på graferne her, hvordan landene begyndte at investere i militær. Der kan vi for eksempel se Tyskland i 1890, og hvordan, hvis vi følger den frem til 1914, hvordan de investerede i at gøre landet stærkere og få et stærkere og stærkere militær. Det er jo klart, hvis man har et stærkt militær i et land, og der er oprustning, så øger man risikoen for krig. Det sidste element, det er det der, som man kalder nationalisme. At nation ligesom er det, der samler os. Vi er samlet om vores folk og vores land, og alle andre er i udgangspunktet fjender. Der kan man se nogle af de her forskellige billeder her, der fortæller noget om, hvordan de forskellige lande de opfattede sig selv, og hvordan de opfattede de andre. Og så var banen ligesom kridtet op, så drog soldaterne i krig.